I have no idea what this is, D. It reminds me of this one show that was on, like, I think Nickelodeon. Vent, far. Var du spion? What the fuck? Brug venstre styrepind til at navigere, og tryk A for at vælge sprog. Yeah, I pretty much figured that. That's fun. Nothing's moving though. Oh, there it is. Det er fredag den 13. januar, og jeg skal ringe til min far og fortælle om noget. Kommer nogen? Okay. My personal secret. I banged your mom. Parents strongly caution the following programs are intended for mature audiences over the age of 18. These programs may contain some material that many parents would not find suitable for children and may include intense violence, sexual situations, coarse language, and suggestive dialogue. Okay. I'm finally into whatever the hell this is. Click on a bitch. Hvad laver du? Hvem er du? Jeg er din ven. Find kort og kompas for at navigere rundt i agentesrod. Hey, hvad mener du med det? Hvad? Her er overhovedet ikke rodet. Brug højre styrepind for at kigge dig omkring. Kan du så se kortet over T-tråd? Oh, what the fuck? Tryk på det. Kan du se på kortet, at agent T står i koordinat B2? B2, yeah. Ja, nu kan du lukke kortet ved at trykke på B. Bevæg venstre styrepind for at trække agent T rundt. What in the actual fuck? Tjek lige din mission i loggen. Åbn menuen ved at trykke på menuknap. Brug venstre styrepind til at navigere og tryk på A for at vælge. Tryk på spørgsmålstegnet, hvis du har brug for min hjælp, og jeg altså har tid. Du kan se, hvilken koordinat du er i ved at kigge på det lille tal og symbol under kompasset. Okay. Find den første indhentning i koordinat B1. On vacation with mom and dad. I'm very happy about my brand new Rubik's Cube. I'm also quite happy about my dad. On vacation with mom and dad. I'm very happy about my... Et sjældent billede af min far, der står stille. Ellers marcherer han altid 7 skridt foran os andre. Det er bare om at følge med. Okay. This is so weird. It's so weird because someone out there is trying to Du kan bruge tallene på terningen til at se, hvilken koordinat indhentningerne er i på Sometimes it's kortet. in actual English, and sometimes it's just this Simish. Oh, that's the problem. That's Find fars kode. Dansk, Scandinavian languages. Dad demonstrates how to shot put and throw a hand grenade. Okay. Psst. Tjek også dit dossier. Vi samler vores indhentninger her i dossier. 9 af dem bruges også i terningen, og er obligatoriske for at komme videre til næste level. Yeah, Denmark. Okay. So it isn't gibberish made up language. Nope, it's... Yep. Nej, Denmark are klik real opdag. people. Min It's harddisk like er lige Australia, ting. it just doesn't exist. You found the first part to the Appalachian case. Now you just need to... I have no fucking idea. This is what video games used to be like. The cosmic staircase. I wonder what it's for. This is accurate. Definitely no use here in my house.
Never get rid of them, because you never know when you've got to go back to that country. Måtte and use denne that key verden again. opleve, at friheden bliver genfødt, står der på Frihedsklokken i Vestberlins rådhus. Et symbol blandt mange i en by, som i sig selv er blevet et symbol i den kolde krig mellem øst og vest. Måtte denne Okay. My dad told me that he went to East Berlin with a fake passport while they were building the wall. I wonder what he did there. Kill people, probably. Hvis du synes, vi snakker for meget, kan du bare trykke på højre pil, og så holder vi kæft. Prøv det nu, og afbryd mit foredrag om den kolde krig. Den kolde krig er betegnelsen for de konflikter i international politik, der opstod mellem landene i NATO og Warszawapagten, særligt USA og Sovjetunionen, i perioden fra 2. verdenskrigs afslutning til Sovjet. Bla bla. Okay, thank God. Interesting punched paper tape. Okay. My dad wrote about localization problems in the Soviet Union in his thesis for the study of national economics. Probably not a complete coincidence. Right. Oh, look, I'm Sonic the Sognar the Hegnar. Anything else in here? Oh, there we go. What's that? You have found one of the extremely secret Red Owl documents. Cool. I'm not gonna lie, I don't get it. Mom in charge of the Women's Auxiliary Air Force. I guess that's Crown Princess Margaret marching right behind her. I thought we were too dumb for scorn. Oh! Jeg er blevet fanget af, at du fortalte om den plan, som førte dig til. Jeg ved ikke helt, om den førte dig til efterretningstjenesten, eller om du allerede var startet med at arbejde der. Da du fik en idé med nogle, der involverede, at du skulle lave nogle regnestykker på dask. Og så har du, og det var faktisk efter, at jeg havde været der nogle år. For det var samtidig med, at du læste økonomi. Ja. Ja. Jamen, jeg synes jo, det er rigtig spændende med den der plan. Jamen, den skal du ikke lade dig fascinere alt for meget af, fordi... Det er godt klar over, at det måske ikke er... Nej, og hvis ikke, man kan sige, hvis ikke du får indholdet, hvad den præcis gik ud på, så går gassen af ballonen. Og det kan jeg ikke få, eller hvad? Altså, Så langt vil jeg ikke gå, nej. Og ikke bare, en eller anden form for overordnet beskrivelse af, hvad det nej, kan for ud på. det er enten så detaljen, eller også er det ingenting. Det er alt eller intet. Jeg er blevet... Okay. Fandt min far på noget genialt? Kan jeg arve noget genialitet? Who just said hey? Når nu din computer alligevel er i stykker, må jeg så ikke få din harddisk? Hvad skal du bruge den til? Den er helt kaput og kan ikke repareres. Det er bare fordi, jeg samler på apparater. Der ligger en masse ting på den, som jeg er ret glad for. Men du sagde, at den alligevel er død. You can talk back to me. An egg timer? Så er det altså alt eller intet. Hvad sker der? Ikke noget. Hvad var det, du gemte? Det er en hemmelighed. Jamen, hvad er det? Har du set min telefon? Her er den. Tak for lånet. Men du har jo slettet alle numrene. Undskyld, men jeg havde brug for dem. Hvad er det nu fars hemmelige nummer er? Jeg kan kun huske, det starter med 31. Du skal finde 9 numre. Bro, I don't know. Is it literally just what they're lighting up as? I don't know. Let's find out.
was that last one? Jeg har krypteret det sidste tal. Tryk på feltet for at åbne billedet og se, om du kan regne ud, hvad det rigtige nummer er. Bravo! Nu skal du bare ringe op. What are these animations? Bengt Lejer. Hej far. Hej T. Jeg har fundet noget af dit. En hulstrimmet med kode på, tror jeg. Og dine initialer. Hvad betyder Y-hem? Yderst hemmeligt. Nej, det kan jeg ikke svare på. Men Jeg har ikke tid. Jeg skal til orienteringsløb. Skal du med? henter du mig? Ja, selvfølgelig. Men hvis jeg bliver for træt, og du kører. Bro is working on some Tillykke. secret Soviet Du shit. har gennemført level 0, og er nu klar til at fortsætte som agent med klassificeringen kun til tjenestebrug. Great. Autobots roll out. Yeah, let's move on. Tryk A og hvil dine fingre, mens far og T kører og snakker. Hej. Nå, Feels like this is all just literally recorded on the fly. Jeg var nede i kælderen og hente. Did your dad even know you were making a video? Helt herovre. Nej, det går ikke. Nå ja. Nu er det Rosa. Nej, undskyld. Ej, jeg har ikke lyst til at køre lige nu. Ja, du er chauffør. Jeg kom pludselig i tvivl om dine sko. Jeg får ud af bilen, for jeg kunne ikke huske det. Men det var godt, du lavede dem jo. Så måtte de improvisere. Du skal selvfølgelig gennemføre, for så dårlig tid har vi heller ikke. Og jeg sidder bare og venter. Men jeg er ikke fit til mere end 3 kvarter. Oh shit. No way. There's an autosave? That's crazy.